Hej og velkommen til Hobby Motor. I dag der skal vi vi skal lave et almindeligt olieskift på en på en plæneklipper. Men jeg vil egentlig gerne prøve at vise hvordan I selv kan håndtere det, specielt hvis man har en maskine hvor man ikke kan tappe olien ud under bunden, altså hvor den ligesom har en bundprop, men hvor maskinen skal have olien ud samme sted som det kommer ind, og det er typisk igennem målepindsrøret. Til det der kan man købe sådan nogle, det ligner sådan en kæmpe sprøjte, og det er det faktisk også. Det er et sæt, som man køber samlet, og det kommer med en beholder til brugt olie, en trakt, en slange, som man sætter på spidsen af den her tube her, og så suger man simpelthen olien ud. Foruden sættet her, som man kan købe rigtig mange steder i byggemarkeder og bilistbutikker og sådan noget, så kan man så er det rigtig godt, hvis man lige har et sæt handsker. Jeg bruger sådan nogle nitrilhandsker her, men man kan egentlig bruge alle former for handsker, men det er fordi, der er en chance for, at man kan blive lidt fedtet af det her. Og så skal vi selvfølgelig have noget frisk olie til maskinen. Men lad os lige gå over til maskinen, fordi den her, den står her heller ikke for sjov. Det er min gode gamle træklods, og nu skal jeg prøve at vise jer hvorfor. Hvis vi går over til maskinen her, så er påfyldningen her sammen med målepinden. Og så for at være sikker på, at jeg får alt olien ud, så på modsat side af maskinen herovre, der sætter jeg min klods ind, og så løfter jeg den lige en tand. Så ved jeg, at olien den trækker ned til laveste punkt. Og det er nu her ved påfyldningen. Inden man går i gang med det her, så er det en rigtig god idé at køre maskinen varm. Enten gør det lige efter man har slået græsplænen, eller lad den stå udenfor og køre i 5-10 minutter. Den skal faktisk køre, når den ikke laver noget, så skal den faktisk køre noget tid, inden den bliver ordentligt varm. Og jo varmere olien er, jo tyndere er den, og jo nemmere er den for os at suge ud. Men jeg vil lige starte med at tage et par handsker på, og så få linet de ting op, vi skal bruge til det her. Så har jeg fået monteret slangen på den her vakuumpumpe, eller ja, vakuumpumpe er det ikke jo, det er det, når man trækker i den, så er det trygt, når man skubber på den. Men det første, vi gør her, det er lige at fjerne målepinden, og så er det egentlig med at få den her slange sat ned i motoren, helt ned til bunden. Og så forsøg at holde den dernede, og så træk lige så stille i pumpen her, og så vil I se, at den bliver sortere og sortere, hvis jeg lige flytter fingrene. Fordi det er simpelthen her, at vi trækker olien ud af maskinen. Nu kommer det vanskelige. Det er at få den her op, uden at spilde alt for meget, og sat over i dunken her. Og så få trykket olien ud. Og det er bare det samme. Man trykker simpelthen bare på den, i stedet for at trække i den. Og så kommer olien ud. Så. Lad vi den lige dryppe af her. Vi har cirka en god halv liter, vi skal have op her. Så det kan godt være, at vi skal køre et par gange. Men igen, så træk i. Nej, nu er den allerede ved at... I hører den laver, ja det ved ikke om I kan, men jeg kan høre den laver sådan nogle sugelyde hernede. Så. Og jeg siger jer, hvis olien er kold og tynd, når I gør, eller kold og tyk, når I gør det her, så er det et frygteligt arbejde, fordi man kan ikke trække særlig hårdt, fordi det flyder simpelthen så tykt, så... Det er lidt træls, så en rigtig god ting, det er at varme motoren op først. Skal vi lige være sikre på, at vi får det sidste hernede. Helt ned i. Man kan sådan mærke, når slangen den rammer bunden dernede. Så. Og så lige sidste gang for god ordens skyld.
Sådan. Så er der ved at være tomt hernede. Nu har I altså en sprøjtefætter her, som er pænt fedtet, og som også kan lægge lidt olie. Men hvis man har den, jeg plejer at lægge den i en plastikpose, fordi så sviner det ikke ud over det hele. Jeg lægger den ikke bare lige tilbage i kassen. Sådan her. Jeg lægger den i en plastikpose, så er jeg sikker på, at det ikke sviner ud over det hele. Hvis man lige vil lave et dobbelt tjek på, hvor man er henad, så er det her en literflaske. Og det her, det er lige under en halv liter. Så jeg tror faktisk, det er rimelig godt. Flasken her, den er lavet til, at den skal kasseres sammen med olien. Men selvfølgelig, hvis I har en gammel oliedunk fra sidste år, eller hvad det nu måtte være, så giver I bare hælde det over i den, og så afleverer det over på genbrugspladsen. Og så bruge den her igen. Det er jo slet ikke noget problem. Ofte så ved jeg, at når man nu hælder det nye olie på, jamen når man så har tømt dunken, den her, så gemmer man simpelthen bare den til næste år, og så fylder man over i den, og så kommer der en ny flaske olie, og så kører cyklusen sådan rimelig godt. Men til første gang, der har man den her, hvis det er den, man vil bruge til det. Det er ikke verdens tætteste dunk, så pas på med, hvor I har den i bilen, at det ikke render ud, fordi brugt motorolie er ikke nok med, at det er et frygteligt svineri at få ud, hvor det ikke hører til. Så er det heller ikke specielt sundt, sådan noget. Så mangler vi egentlig blot at hælde det nye olie på, og det har I set, tror jeg, hvis I har set min kanal i hvert fald, så har I set det til hudløshed, og kommer nok også til at se det på andre videoer i fremtiden, så det vil jeg egentlig ikke gøre her. Men det jeg ville, det var, at jeg ville gerne lige vise, hvordan man kan bruge sådan et olie, skifte sæt. Trakten her, jamen den er beregnet til, når den nye olie skal på, jamen så bruger man den over ved maskinen og hælder igennem her. Og som sagt, jeg kommer alting, når det er brugt, så kommer jeg det i en plastikpose. Der er lige et lille arbejde bag med at skylle den her ud med opløsningsmidler. Det gummistempel, der går herinde, det skal helst være fugtig hele tiden. Og det er selvfølgelig olieresistent, så det gør ikke noget, at det er olie, der er derinde. Men hvis det bliver tørt, så suger den altså rigtig dårligt og kører dårligt, det stempel her. Jeg tænker på, hvis den her den bliver for tør, jamen så kører den bare ikke ret godt. Det var lige, hvad jeg havde med i dag. Meget kort, men jeg tænkte, at hvis det var noget, I selv ville binde an med at lave et olieskift på plæneklipperen, eller fræseren, eller hvad det nu måtte være, så kan de her sæt, de koster ikke ret meget. Så kan de kan sagtens genbruges, og lige med lidt forberedelse, med lidt klud og lidt handsker, jamen så er det egentlig forholdsvis nemt selv at skifte olie på sin plæneklipper. Og så sparer man jo mekanikeren de penge, han egentlig skulle have for det, så det er, hvad jeg havde med den her gang. Selvfølgelig som altid, kommentarer meget velkomne. Tommel op, ja, det bliver værdsat, det er helt sikkert. Spørgsmål, stil dem endelig. Jeg prøver at svare på de fleste. Hvad var der mere? Jo, hvis I vil være sikre på, at I får en besked, når jeg uploader en ny video, så husk lige at trykke på den lille klokke, der er nede i højre hjørne lige under billedet. Så sender YouTube jer helt automatisk en besked, når jeg uploader en ny video. Men vi stopper her. Det var kun lige kort for at vise jer, hvor let det er at bruge sådan et olieskiftsæt. Indtil vi ses igen, der må I have det rigtig godt. Hej!